Hallo YouTube, og velkommen til min episode... Hvad er vi nået til? 1, 2, 3, 4, 5 må det være, eller sådan noget. Hvad skal vi være sikre? Ja, vi er kommet til episode 5. Inden jeg siger noget forkert. Ah ja, det er lige blevet morgen her, ikke? Så... Anyways, episode 5 af War of the Overworld. Lad os komme videre. It's time to kill two dwarfs with one stone. The miserable midgets of the Dwarven Guard have bested Raskos and sent him back to his own realm, where a counterassault to our own war has been launched. They're sure to send hundreds of their own to crash against your dungeon walls. Make bloody waves, then follow Raskos to his own domain. Super. Så et eller andet med nogle dværge, der vil angribe. Lad os se, hvad det er for noget. Faktisk lang tid siden, jeg har lavet den her. An enemy's dungeon core has been destroyed. Raskos has been forced back to his realm by the dwarven allies of the Empire. Fortunately for you, his dungeon remains relatively intact. By claiming his dungeon core, you will be given control of all that he once owned. In the meantime, I'll learn more of the situation within his own realm. Super. Så vores potentielle ally er død. Det går nok. Nå, lad os starte ud med at få nogle flere af dem her. You've discovered a perception shrine. Og så tænker jeg lige, vi gør det, vi graver ud her. Graver ud her. Den der bliver vi ikke fjernet, det kan være ligegyldigt. Sådan der, ja. Den kan også faktisk være ligegyldigt, det kan den der også. Det jeg gør her, er jeg graver ud her, så vi kan sætte fælder, i tilfælde af nogen, der kommer og angriber vores kår. For så kan vi sætte fælderne herinde, så de kan stå og skyde. Og så kan vi sætte døre herude. Så vi kan fjerne det her, det skal vi ikke bruge til noget. Og jeg skal heller ikke bruge det her til noget, umiddelbart. Så vi lige går herind en gang, lige og opdager, hvad der er rundt omkring. Ja, det er altid god start. I mellemtiden så venter vi på, at mine minions har fået overtaget det, de skal overtage. Af, hvad kan man sige, min gamle alliance-ting, der er død. Lad os se, hvad han finder frem til. Eller, hvad de finder frem, hedder det. You've claimed a gold shrine. Og penge bliver heller ikke et problem med den her bane, kan jeg se, så det bliver super. You have discovered a gateway. Umiddelbart så virker det som, at der er en relativt stor base her. Og alle dem her, der blinker forskellige farver, det er fordi, det er monstre, jeg teoretisk ikke kan indtage, hvis jeg går hen og ser på dem. Så det er sådan nogle, hvad kan man sige, ikke eget monstre af nogen. You are out of mana. Og her discoverer vi lige et nyt rum, kan jeg se. Sacrifice rum. Her kan vi sacrifice monstre. Og jeg tænker, ja, hvis vi nu graver her op til, så har vi stadig en mulighed for en gang her. You have claimed a gateway. You've discovered a perception shrine. A cultist has entered your dungeon. Ja, ja, vi får der masser af rum her, virker det som om. Vi har fået et bibliotek med nogle ting, I ikke lige ved, hvad er endnu. Og nu får vi overtaget den her. Så går det lidt hurtigere. A crackpot has entered your dungeon. Attracted by the reagents of your alchemy lab, these gnarling kin will spend most of their time concocting viscous brews and tinkering about your cauldrons. Jeg troede, det var mit sacrifice rum. Det er det ikke. Det her, det er mit alkemist-laboratorie, som kan give mig... No, okay. Some of his walls were destroyed in the attack, but you can use
replacement earth to patch them up. Cast it now to fix the breach. The sanctuary will allow you to channel rituals of devastating power. This Eldritch ritual taps into the thread of power that remains within a vanquished dungeon core. This nebulous thread can be followed back to its source, allowing you to enter the realm of the Underlord who created it. Begin channeling the ritual now, so you may enter Raskoth's realm and repel the Empire forces that assail him. Open the ritual panel and select the Shifting Bond ritual to begin channeling it. An evil force rears to strike at us. Ready yourselves, lads. It seems they left a dwarven rearguard, but you should be able to quash their attacks. Raskos's alchemy lab has a few brewed potions remaining within it. Grab a quick freeze potion and drop it upon these invading midgets. Kæft for han ævler, mand. Okay, der var flere ting her. Den første ting var en research, vi skulle lave. Nummer to ting, han ævlede om, var, at vi skulle lave nogle vægge, fordi de var gået i stykker. Den tredje ting er, at vi bliver angrebet. Your replacement earth is under attack. Mange forskellige ting, han lige pludselig skulle ævle på en gang. A skilled underlord learns to manage and group their minions effectively. You can place minions into balanced parties using war. Nå, men det er et alkemistområde. Vi kan lave forskellige alkemist potions. Click the plus icon. Then select any units you wish to add. Nogle af potionsne er sådan lidt. Andre er okay. You can add or remove minions at any time by using the plus and minus buttons within each warband. You can rally all minions assigned to a warband by placing their number on the ground. Nå, det vi gør lige nu her, det er jeg i gang med at lave vægge, sådan så jeg, hvad kan man sige, ligesom kan få låst af igen efter, hvad kan man sige, han har været angrebet vores alliance ting her. A crack. Has entered your dungeon. Så kan vi også lige få ryddet op i, hvad der ellers er herude. Jeg tror ikke, der er noget der. Stille og roligt for grave tingene op. Det kunne godt være, at I skulle gå ud og hente nogle af dem herude, men det kigger vi på efter. Nu bliver vi angrebet igen. De smadrer bare vægge. Det kan de godt lide. Og så kan vi sætte dem op igen. Nå, lad os se, hvor vi har rum. Vi har for det første en uendelighedsskuld ting. Den vil jeg egentlig godt lige grave på lidt. Så vil jeg egentlig godt lige hen og lave os et skatkammer, så vi har plads til lidt mere guld. Så det laver vi her. Så skal vi se engang her. Så har vi et bibliotek hernede. Det er et virkelig dårligt bygget bibliotek, så vi udvider det lige. Done, Underlord. Så det bliver lidt større. Now continue to build defenses and brew potions to use against these rancid dwarves. Heroppe der har vi et meget dårligt soveområde. It will take time for them to bring to bear their more experienced soldiers. Rally forth. Han får bare lov til at ævle lidt videre. Let's spank these wretches back to the ether. Lad os se engang. Hvad har vi ellers? Så har vi en madområde her. Det er i hvert fald ikke mad nok, det er helt sikkert. Så det udvider vi også lige. Det her det er fint nok, det kan jeg leve med sig sådan noget. Den her nede er vores quick freeze will completely freeze a small area. Okay. Så det her er vores potion brewing, og det der må være vores sacrifice ting. Take a small amount of damage and be frozen for the duration. Ja, lad være med at bruge den, tak. Ember demons will be snuffed out entirely, respawning back at their ember rifts after a short delay. Tak. Jeg har ikke lyst til at bruge den lige nu, tak.
Okay, lad os lige starte forfra her. Så det der skulle meget gerne være mit sacrifice-område, faktisk. Ja, det er et sted, hvor vi kan lave forskellige ritualer. Ritualsted. Og der hopper de ind på hver deres lille plade, alle dem her, der kan lave ritualerne. Og sidder og beder til ritualet kan blive lavet. Lige nu der har vi sådan et ritual, der er specifikt for den her mission her. Men senere så får vi nogle andre fede ritualer. For eksempel, der somner en super tosse og sådan ting. Og jeg mener altså også, man kan sacrifice folk herinde. Hvis jeg ikke husker helt forkert. Eller også er det et andet rum, der kan det. Men det jeg lige gør nu, det er, at jeg lige udvider de forskellige rum, der er bygget mærkeligt. Lige for at få ordnet det i hvert fald. Vi har ikke et træningsområde. Så vi bygger lige en af dem. 7x7 tror jeg er fint. Så skal vi jo så sjovt nok have sådan en tavern ting her. Den tager vi hernede. Hvad har vi ellers? Har vi brug for potions? Kan vi lave nogle spændende potions? Vi kan lave fryse potions, og vi kan lave work a lot. Det er, hvad det hedder, så de arbejder hurtigere i et vist stykke tid. Det er sådan en buff, du kan kaste. Vi kan levele op, vi kan... Ja, den kan vi lige godt bruge. Den kan ikke bruges til noget, altså den fylder bare. Her, vi skal have den her. Det den gjorde, den jeg trykkede på, var, at hvis vi havde fælder eller defense ting, så var de blevet bygget. Det har vi ikke. Og da jeg ikke kan sælge dem, så... Men jeg brugte den, fordi jeg vidste, der ikke var mere plads til at have de her bokse herinde. Så i tilfælde, at vi finder nye bokse, så var der ikke plads til den. Og jeg havde to af dem, så... Det var grunden til, at jeg bare brugte dem. Og nu bliver vi angrebet, men det er jeg egentlig lidt ligeglad med. Nu bygger vi lige den her. Warden is a dwarven warrior, as stubborn at taking damage in the foundry. The Empire's fire breather does what his name suggests. Og, altså som sagt, jeg har ikke så travlt, når det kun er to level 1'ere, der står og hygger sig. Altså, hvad vi mistet? En lille brik heroppe. Ja, meget lidt damage. Men ja, det glemmer han lige at fortælle. De er ikke mindre provokerende, de bliver ved med at ødelægge min bases vægge. Nå. Nu kan vi prøve den her boks her. Defense building. Boom. Så laver den alle dem her for mig. Det er hvad den gør. Den er da meget fed at have, men den er ikke... Replacement earth complete. Den er ikke vigtig, er det sådan jeg skal sige det? Fordi det så lang tid tager det sgu heller ikke at bygge dem. Altså. Det er hvis du skal bruge dem her nu. Knappen, kan man sige. Nå, lad os kigge lidt på, hvad fjenden laver heroppe. Mens vi lige basen lige får samlet sig selv engang. Okay, så vi har et område med nogle fælder. Det skal vi så have reddet ned på den ene eller den anden måde. Vi har en portal her, den kommer til at spawne minions hele tiden, så den vil jeg gerne ødelægge. Den kan ødelægges ved, at man claimer alting rundt om den, og så burde den blive smadret, mener jeg nok. Ikke 100% sikker. Og der er også en portal herover. Den kan jeg så ikke ødelægge. Hvis det var, at det er sådan, det virker. Som sagt, jeg er ikke 100% sikker. For jeg kan faktisk ikke huske, om man kan. Eller om det er i et andet spil, man kan det. Og jeg ikke andet, det er lang tid siden, jeg har spillet det her, så... Ja. Så nu skal jeg passe lidt på, hvad jeg laver her. Fordi jeg vil ikke have flere af dem. Og jeg vil ikke have flere af dem. Nu har jeg 8 af dem, det er mere end rigeligt. Men det er fordi, det her rum her også kan tiltrække dem, så... Jeg tror 8 er mere end rigeligt. Igen med jeres ødelæggelser. Ved I hvad? Nu gør vi sådan her i stedet for. Fordi at ellers så... ja. Vi kan blive med at reparere væg, så kan jeg lige være med at have den. Og se, de vælter bare ind alle steder. De er pænt ligeglade med, om jeg har væggen eller ej. Men nu har jeg et lille trick. Det hedder fjern al væggen.
Og ja, der er en grund til, at vi fjerner alt væggen. For det er det, vi gør i stedet for, det er, at vi bygger kanoner. Fordi så er jeg da sikker på, at der er en chance for, at de bliver skudt ned i stedet for, at de bare vader ind. Your dungeon is far smaller than the regional average. Nu siger han, at min dungeon er for lille. Det er slet ikke, fordi vi fylder halvdelen af kortet. Bombard complete. Så blev vi sgu angrebet igen. Your bombard is under attack. The Empire's vanguard is an elite dwarven warrior. Stronger than you might expect, given his size. It must be all that elbow grease he puts in the foundry. Virker ikke ligesom en kanon at gøre det helt store, vel? Men de gør vel lidt. Lidt er vel også okay. Lidt flere kanoner op, så vi lige har et ordentligt. Your bombard is under attack. Så man ser, de bliver bare ved med at komme. Der er bare ingen ende nu. Your bombard has been destroyed. Bombard. Nu begynder de også at ødelægge en kanoner, så det var super. Jeg ville virkelig ønske, at jeg havde nogle bedre, hvad kan man sige, defense-ting end de her kanoner her, fordi de er... De er ikke super. Der er nogle senere hen, som er super fede. Jeg håber virkelig, at jeg får så hurtigt som muligt, men ja. Bombard complete. Så nu bare begynder at placere nogle flere af dem, det... Ja. Jo flere, jo bedre. Er det sådan, jeg skal sige det? Så kan det da være, at de kan holde lidt mere væk, end de gør lige nu. Nu kan vi ikke blokke mere mana, så. Så er det der. Og nu kommer de igen heroverfra. Bombard complete. Så det er også meget godt, ikke? Bombard complete. Det vi venter på, det er, at de bliver færdige med det der ritual hernede. Så i mellemtiden, der defender vi bare. Bombard complete. Not enough mana. Kommer der sgu nogle flere heroverfra? Lad os da få reddet dem ned også. Your bombard is under attack. Ja, okay. Det var så ikke lige planen, at skulle være gået derover. Der er det så nu. Bombard complete. Nå, vi skal lige bygge et rum mere, hvis jeg har adgang til det. Det har jeg. Your minions are fighting the enemy. Jeg kan mærke, at vi får brug for det her rum her. Hvis jeg må få lov at bygge det. Det er det rum, der spawner de der små tosser, der bare fiser rundt. Og så vil jeg egentlig godt lige have bygget den her. Det må jeg ikke. Jeg har låst for meget mana. Bombard complete. Lad os lige se en gang her. Byg. Og nu går vi lige, eller angriber lidt her, bare lige for at få ryddet lidt ud. Jeg kunne egentlig godt tænke mig at... Kan man ikke... Jeg mener, der var en måde at gøre det på. Nå. Sådan der.
Bombard complete. Gnarling lost. Your minions are dying, Underlord. Ja, ja, det må de gerne. Det går nok. Lad os da få udryddet. Jeg håber lidt på, at mine imps her, de kan finde ud af at hente. You cannot lock enough mana. Nok af dem her, der dør herinde. Vi skal dem lige af med de her traps her. Bombard complete. Ah, det ser ud som det virker. Stille og roligt mod målet her. Time to pay your minions, Underlord. For all their... Så hvis vi nu har haft et fængsel, ikke, så ville det have været super, så kunne vi have puttet alle dem her i fængsel. Your minions are under attack. Så min plan var lidt i at gå herop og angribe, fordi at for det første giver det mine folk experience. Og ja, der er rigtig nogen andre grund til det. Jeg skal bare have lavet det der ritual færdigt, og det gør vi med at bruge dem her. Så de skal bare ind og arbejde, skal de. Så kan vi tage dem her og dump her i stedet for. Bombard complete. Man kan sige, det var også lidt grunden til, at jeg ville have bygget det her rum her, for at få en masse, hvad kan man sige, ja, kødskjolde døningsting, som er lidt ligegyldige, som bare skal ind og dø. Og jo større rummet er, jo flere kan vi have, så... Bombard complete. Oculus lost. Håber lidt på, at... Because it hasn't been paid. Artifact activated. Your units have been blessed with experience. Bombard complete. Your bombard is under attack. Hvad laver mine tossefolk? Gider de ikke godt gå ind og lave det der ritual der? Sådan for at bruge så meget tid på alt muligt andet bid og plader. Bombard complete. Hvorfor bliver jeg ved med at miste penge? That evil bugger is making headway out there. Ready up! Hvad fanden mister jeg penge på så hurtigt, mand? Koster den her penge at lave? Ej, det gør den vel ikke. Nu mistede jeg flere penge. Må du stoppe? Hvad bruger vi penge på? Achanda is unhappy because it hasn't been paid. Nå, det er fordi de tager deres betaling. Det er de åbenbart ikke færdige med endnu. Det var da smart. Så kan man de godt blive færdige med det her gravningsshow hernede. Vi kan give dem nogle pisk, så kan det være, at de gider arbejde hurtigere. Insufficient mana. Ah, nu kommer der nogle penge ind, så det er godt. Jeg vil ikke lige bede mig om at grave new det her penge ud også. Aspects await you in the veins of evil. Click the glowing orb at the top of the screen to access. Haste, det vil være ret praktisk. You've discovered a gateway. Haste, unlocked. Portcullis unlocked. Ah, det er også fedt. Okay, det vi har fået nu, det er en freezing fell, fælde hedder det, ikke? Så hvis vi sætter den op, så fryser den mobsene til, sådan, så de er længere tid om at gå og angribe og sådan noget. Den er okay praktisk. Ikke det bedste, men det er stadig okay. The portcullis. Og det er bare fedt. It will seal your dungeon from invaders.
Unlike wooden doors, they can be placed side by side to create wide doors and do not require walls to support them. It will open and close automatically to let friendly units through, unless it's toggled to the locked state. You may activate it to unleash its icy blast, which will stun enemies for a short time. Altså, så står den bare her og bruger fryse. Let's show them what true dwarves can do. Så angriber de sgu heroverfra. Så lidt min idé var at indtage det her område heroppe. Det var, at vi kunne fjerne nogle af vores mange, mange fælder på et eller andet tidspunkt og sætte dem her i stedet. Rive det dernede også. Your bone chiller is under attack. Overhenne. Nå, derovre. Oculus lost. Angreb for satan. Og her også. Nu går de da helt amok. Your bombard is under attack. Skarg lost. Kan vi lige få jer til at gå herop og tage de her fælder ned, tak? Og så måske her, vil jeg gerne have angrebet. Og herover vil vi også gerne angribe. Ja, man kan ødelægge dem, super. Så ved at ødelægge dem her, så burde vi meget gerne få mindre, hvad kan man sige, folk der angriber. Og det ville være praktisk, så vi ikke bliver angrebet hele tiden og konstant. Så lad os lige starte med at ødelægge dem her til at starte med, og så er vi de to mindre, og så er vi den her over, den tager vi bagefter. Taking this outpost should slow the attacks of your enemies. You'll not frighten us with a bloody golem. We eat stone sandwiches for breakfast, lunch and dinner. Bring this lummox down. Derover tager dem der, og så tager vi alle dem her, de dør som fluer lige heroppe lige nu. Well done, Underlord. That should give you a bit of a reprieve from their assault. Kommer stadig nogen heroverfra, det betyder, at der er en her garanteret også. Gnarling lost. Kunne jeg forestille mig? Nej. You are out of mana. Jeg havde forventet, der var en der. Ah, vent lidt, den er garanteret her. You have yep. Discovered a gateway. Nå, lad os starte med at komme ind med den herovre. Det burde ikke tage så lang tid. Den burde være lige til at gå ind, som mere eller mindre. Tager bare dem her, samler op og smider dem der, så burde de selv kunne finde ud af at gå derhen. Oculus lost. Your minions fight the enemy. Og herover der er vi stadig godt i gang med at tæve ting. Kan jeg bare riste ham der lidt? Insufficient mana to cast that spell. Chunder lost. You are out of mana. Se mange gange, hvor mange af de herovre, det var da helt latterligt. A Chunder is unhappy because it is tired. Your minions have entered battle. Jeg har battles på to forskellige fronter lige nu, det bliver et problem. Der er en grund til, at jeg springer mine troldfolk over hele tiden, fordi de står i gang med at lave det der ritual heroppe. Sådan der, så fik vi den revet ned. You can take your rituals and your magic and shove them up your incorporeal arse. Jeg håber på, at fælderne kan tage dem her nok ned. Det kunne de godt. Der er kun én torse tilbage, han bliver, burde blive ristet nu fuldstændig. Super. Your minions are in combat. Oh, der er en gave derop.
Hvor fanden kom du fra? Skark lost. Whatever. Så det er også en måde at opdage kortet på, ikke? Har vi mere, vi lige kan... Ja, vi kan gøre det den vej. You do not have enough gold. Jeg har ikke nok penge. Du har ikke nok penge. A chunder is unhappy because it is tired. Har vi lige et eller andet, vi kan smide ned i hovedet på ham der? Your bombard is under attack. Ja, vi kan lave nogle af dem her. Lost. Sænger. Bum! Your bombard has been destroyed. Så de er ikke helt useless, fordi de her, de stopper dem faktisk 100%. Problemet er, at de stopper også min egne. Så. Ikke helt useless, men stadig lidt. Payday has come again. Jeg synes, det er meget godt, du bare vælter og sådan flade igennem det hele og blive bumpet af alle kanonerne. Your minions fight the enemy. Ja, det går ikke særlig godt det her med med at få overtaget, fordi at de bliver ved med at komme. Det er pænt irriterende. Og lige nu der igen, jeg er lidt handicappet, fordi jeg sidder og venter på at hvad det kan man sige, at det her ritual her bliver færdigt. For jeg bruger dem her. Og jeg kan ikke huske, og når ritualet er færdigt, jeg tror faktisk, jeg vinder banen, når den er færdig. Your minions have entered battle. Mener. Ikke helt sikker. Har jeg fået nogle nye gaver til gengæld? Nej, det har jeg ikke. Men der står en der. Hvorfor tager du ikke den? Hent dem. Jeg vil have den. Tag den så. Ja, så kommer de igen. A chunder is unhappy because it is tired. I'll cut you into juicy with your ribbons. Come on, lads, get at them. Hvis vi går herop og lige får ordnet det her, så bruger vi bare hele hæren nu. Lad os få udryddet dem heroppe. Og så tager vi dem her også. Lad os få det her overstået. Dræb det der. Your bombard is under attack. Og så redde det skrald ned, mand, så vi ikke får så mange fucking spasser. Jeg tror, jeg kan fjerne den der flag igen. Og den ryger der. Super. Fantastisk. Så tager vi lige jer igen. Og smider herind, hvor I hører hjemme. Your minions fight the enemy. A minion is unhappy because it hasn't slept lately. Der er en anden chef af en eller anden art der. Han bliver der taget af fælder. Det er der helt sikkert. Han kan ikke lide mine fælder. Er du sindssygt, han smadrer ting. Er der også level 10? Okay. Det kan godt være, at vi lige vælger at bruge dem her og dem her også. Se om vi kan få smadre ham. Haste increases the movement speed of your minions in a small area and slows så, down enemies. The effect gradually wears off over time. My brothers. Super. We'll make you pay for this. Oh, altså, lige level 10 var måske lige tavlet nok. You didn't honestly think you could win, did you? One of your minions is unhappy.
Lad os se en gang her. Hvad har vi her? Level up? Ja, hvorfor ikke? Have been blessed with experience. Har vi mere, vi kan bygge og bruge her? You do not have enough gold. Så det er meget sjovt, at jeg bliver mangler guld. Jeg har evighedsguld, og det gider bare ikke grave det hurtigt nok. Men ja, det er fordi, vi bruger så meget af det så hurtigt. Bare fordi man har noget, der er evigt, er det ikke ens betydning, at man har en milliard af det. Activate it now to join Raskos in his home realm. Hvad jeg sagde? Når du er færdig, så er vi bundet. There's a bit of blowback when this ritual activates. Here it goes. Raskos, here we come. Welcome to my home, Underlord. Or what's left of it. That should teach those ruddy stone munchers a lesson they'll not soon forget. If you've still got a bit of bloodlust, send your unholy consciousness across the ether and enter the realm of Raskos, for there are plenty of Empire dogs that still need to be put down. Super, YouTube, det var alt for den her omgang. Ses på YouTube.